Hej og velkommen til Unisport Web TV. Real Madrid, de har fået en ny hjemmebanetrøje til næste sæson, og den adskiller sig måske en lille smule fra de tidligere hjemmebanetrøjer. Derfor der skal vi i dag se lidt på den her hjemmebanetrøje samt det nye hjemmebanesæt, som kongeklubben skal spille i til næste sæson. Så er du Real Madrid fan, så er det bare med at spidse ørerne og se med her. Real Madrid, de har over 100 års succes på banen, og det vil Adidas gerne symbolisere i deres nye hjemmebanetrøje. De vil altså gerne vise den succes, som klubben har haft, men også den succes, som de håber, at klubben får i næste sæson. Med den her trøje, der har Adidas valgt at lave guldfarvede striber på ærmerne og under armene samt et guldfarvet Adidas logo. Nu er guldfarve jo noget, man forbinder med at vinde, og det er altså Adidas' måde ligesom at vise den her succes, som klubben har haft. Og det er også en ting, som kun en klub af Real Madrids statur, de kan slippe afsted med. Det er måske også en lille smule modet af Adidas at lave sådan noget her, når man tænker på, at Real Madrid trods alt kun blev nummer 2 i års La Liga. Men anyway, så er det en hyldest til kongeklubben og den store succes, som de har nydt gennem tiderne. Den nye Real, tror jeg, har også fået en masse små, men ret subtile detaljer. Blandt andet herom i nakken, der står klubbens initialer RM, og inde i kraven, inde i trøjen, der står der hele klubbens navn, Real Madrid. Det er en lille detalje, som man måske ikke kan se, men alligevel rimelig sej. Noget andet, som også er rimelig cool ved trøjen, det er, at logoet denne gang er blevet varmet på, og ikke som man normalt ser det broderet på de fleste replikatrøjer. Det gør også, at replikatrøjen her, den minder lidt mere om de trøjer, som de professionelle bruger, når de spiller kamp, altså de her såkaldte autentiske fodboldtrøjer. Og hvad endnu bedre er, så den her varmeteknik gør, at huden ikke bliver lige så irriteret ind under trøjen, fordi der simpelthen ikke er nogen syninger. En sidste meget cool ting, det er, at trøjen har fået en krave, som man kan stille op. Og så har den også fået en pololignende lukning, hvilket altså gør, at den holder de her stilrene klassiske linjer, som er så super fede og en lille smule underspillede. Samtidig så er den jo også super egnet til at gå med til hverdag, nu den ligner lidt en polo. Real Madrid, de har ud over deres nye hjemmebanetrøje naturligvis også fået nye hjemmebane shorts og hjemmebane sokker, hvor guldtemaet naturligvis også går igen i stor stil, må man sige. Her på Unisport, der er vi fuldstændig vilde med sæt. Især på grund af det faktum, at man kan bruge det til lidt af hver. Man kan have det på til hverdag eller bruge det, når man spiller fodbold med sit hold. Derfor der har vi samlet det her hjemmebanesæt fra Real Madrid i en sæt pakke, som du kan købe og spare lidt penge i processen oveni. Sættet til voksne, det kan du få for 799 kr. På unisport.dk, og til børn koster det 699. På den måde, så kan du altså få et helt sæt og vise din støtte til kongeklubben fra top til tå. I dag der har vi altså set på Real Madrids nye hjemmebanetrøje, samt det sæt, som Los Blancos skal spille i til næste sæson. Umiddelbart så synes jeg faktisk, at den her trøje er ganske fed, og især de her poloreferencer, som der er, er utrolig lækre i mine øjne. Jeg er ikke så meget for de her guldfarver, og jeg synes, det bliver en lille smule tagge. Sådan det jo. Det vigtigste er jo også, hvad du sidder derude bag skærmen og tænker. Er du fan af de her guldfarver, eller savner du de blå eller sorte accentfarver på trøjen? Men så er det bare at fatte tastaturet og skrive en kommentar i boksen lige ned under billedet. Kom i gang, den bider altså ikke. Anyway, det var alt, hvad jeg havde på programmet til dig for i dag. Men som altid, så må du have det godt, til vi ses igen her i Unisport Web TV. Hej så længe derude. Vi ses.